Hej, og her er vi med verdens dårligste vitser. i vitsquiz. I vitsquizzen med Jeppe og Christoffer. Ej, man kan bare se mig. Sådan der. Okay. Det sidder ordentligt. Det sidder skide dårligt. Det er meget. Okay. Ej. Det første vits er: hvad er i en cykelhjelm? Hvad er der i en cykelhjelm? Sæde. Et hoved. Nej, det var lige verdens dårligste vits. Hvad? Vi har ikke fået skrevet ned. Men den der med, der er en mand, der gik over til væren. Og der var en dame, som stod så Nej, nu, det sælger du, det er faktisk lige meget, skal tælle op. Okay, nu får jeg en, der er faktisk ok. Der er en, hvis bare en and, der kommer til købmanden og spørger, om han må få noget brød. Nej, om han får en majs. Eller det er ikke majs, det er en høne. Hvad er det, hedder? Sådan en der får majs. Så spiser majs. Ja, en fugl. Vi siger bare en kylling. Der er en kylling, der skal ind til købmanden. Spørger, han må få noget fuglefoder. Til købmanden, det har vi ikke. Så siger det har vi desværre ikke. Så går den der tingelingen der igen, fuglen igen, og siger ja. Det ser sjovt ud der. Ja, så næste dag, så kommer fuglen derhen igen, spørger den om det er majs, så siger den nej. Så går den igen, så går der en dag, så kommer fuglen og spørger igen, om de har majs, så siger købmanden nej. Så siger købmanden, hvis du kommer her igen i morgen, så sømrer jeg dine hænder og fødder til væggen. Så kommer den igen næste dag og spørger, har du søm? Så købmanden nej. Har du så majs? Nej, så kan den jo ikke engang slå om fast. Nå, okay. Så fortæller jeg min nu. Ja. Der var engang en mand, som skulle over til bageren. Hold lige op, se. Lad lige være. Og bageren, det var så en dame, der stod som... Så sagde han, så ville han gerne have noget brød, franskbrød. Så siger de, så siger han, hvad koster franskbrød? Det gør den fortæller jeg, den der. Det er bare, du siger den ikke, det er sådan til deres mig, skal fortælle vitsen, så jeg siger den lige. Der er en mand skal ind til bageren, og så det står, der er sådan det er sådan en dame der. Vi har børn sagt. Så spørger om han må få 4 stykker rundbrød. Rundstykker. Og så siger bagerdamen at du kan få 6 for en 10'er. Jamen så pyt med rundstykkerne. Nu står jeg ikke 6, altså det der ord, som du ikke kunne sige. Ja, det ved jeg godt. Jeg har fået den på nettet. Okay, hvad sagde divaen der? Hvad sagde blondinen, da hun gik ind i bussen? Nej, det er mig, der har blondinevitser. Og de der Bornholm, eller hvad fanden det hedder. Molsborg. Okay. Hvad sagde blondinen, da hun tog taxaen? Nej, hun sagde... politiet! Nej, hvad sagde manden i taxaen, da blondinen tog taxaen? Hun stjæler min taxa. Hun ringede til politiet og sagde, der er en blondine, der tager min taxa. Okay. Men kan jeg forstå det gange. Hvor gammel? Nej. Er du 2? Nej. Nå, men hvad sagde blondinen? Jeg kan ikke huske. Nå, okay. Der var engang en dansker, en tysker og en svensker. Tyskeren havde et æble. Svenskeren havde en pære, og du siger ikke noget. Og danskeren havde en bombe. Okay. Så var de ude at flyve
Så kaster tyskeren sit æble. Så flyver de videre. Så lidt senere så kaster svenskeren sin pær. Så lidt efter så kaster danskeren sin bombe. Så kommer de ned, og så ser de en lille pige. Så spørger de, hvorfor græder du? Jeg fik et æbleskrog lige i hovedet. Så går de videre. Så går de videre. Så ser de en lille pige, der græder igen. Hvad græder du over? Jeg fik et æbleskrog lige. Så går de videre. Så ser de en dreng, der griner. Kan I gætte, hvad han griner af? Skolen sprang i luften. Ja. Og givet det skete. Ja, ikke i skole. det kan jeg godt sige. Nogle gange så er det altså lidt irriterende. Lidt. Ja. Formel mig, unger! Okay, nej, jeg har flere. Målsboen. Hvorfor tager målsboen altid... Målbord. Ja, hvorfor tager målsboen altid en stige med? Nej, det er oceaner. Hvorfor tager oceaner? Oceaner er altid med en stige med på indkøb. Så I kan nå de høje priser. Hvorfor har oceaner ikke døre i deres toiletter? Døre på deres toiletter? Hænder. Så man ikke kan kigge i nålehullet. Hvorfor har Tarzan ikke en kig? Ej, det ved jeg ikke, det var noget. Hvorfor er du en pige? Farvel, og vi ses i næste afsnit.